Det er mig. Ja, rigtig hjertelig velkommen alle sammen til den her side-event nummer 3 under Future Greenland. Mit navn er Anders Lacour Wahl, og jeg er chefanalytiker i Greenland til daglig. Men lige nu så har jeg så fornøjelsen af at skulle lede jer og os igennem den her side-event. Hvis I har lyst til at rykke lidt tættere på, så er I meget velkommen til det. Vi sidder meget spredt i salen, men det er I ikke. Men under den her side-event, så skal vi høre 4 forskellige perspektiver på, hvordan den nye infrastruktur i Grønland vil skabe nye erhvervs- og samarbejdsmuligheder, men også ændrede behov. Beslutningen om at etablere nye Atlantlufthavne i Nuuk, Ilulissat og Qaqortoq kommer til at ændre vores tilgængelighed og vores måde at rejse til, fra og rundt her i landet. Det vil skabe mange nye spændende muligheder for turisme, eksport, rejsemønstre, og det vil øge mulighederne for konkurrence og også for øget samarbejde med vores nabolande. Men det vil naturligvis også, som alle store ændringer, også have nogle konsekvenser. Vi er så heldige at have 4 indsigtsfulde oplægsholdere, som fra hver deres vinkel vil komme med deres bud på, hvordan fremtidens infrastruktur kommer til at betyde for vores land, og hvilke forudsætninger der skal til, for at vi kan realisere potentialerne i de store investeringer. Hvert oplæg kommer til at vare cirka 15 minutter. Vi kører alle oplæg igennem først, og når vi er færdige med dem, så vil der være åbent for spørgsmål fra salen. Vores første oplægsholder, det er direktør i Visit Greenland, Julia Pars, som vil fortælle med Turistrådets briller på, hvordan vi går til den her nye infrastruktur, hvad det åbner af muligheder. Så værsgo, Julia. Lars Klikker. Den ligger her. Så. Ja, tak for muligheden for at komme med Visit Greenlands udviklingstanker i forhold til den spændende tid, vi befinder os i lige nu. Mit navn er Julia Pars. Jeg blev direktør for det 100% selvstyrede selskab Visit Greenland i februar 2018 og har ansvaret for ledelsen af Turistrådet, der blev etableret i 1992. Selskabets formål er at virke som Grønlands nationale videnscenter for turisme, branding og fremme Grønland som turismedestination og at arbejde for at udvikle turismeerhvervet i Grønland. Visit Greenland har 5 overordnede indsatsområder. Det er samtidig også must-win battles, som vi som land skal være i stand til at løse for at få en vækst i turismen. De indsatsområder er markedsudvikling, synlighed, sæsonudvidelse, tilgængelighed og rammebetingelser, statistik og dokumentation. Turismen er en af de hurtigst voksende erhverv i verden. I 2025 forventes antallet af internationale turistankomster at nå op på 1,6 milliarder om året på verdensplan. Der regnes med en global vækst på mellem 4-5% indtil 2030. Samtidig med denne vækst sker, så er der også stigende fokus på de afledte effekter, som turismen bringer med sig. Jeg beklager teksten, den er ikke helt lakrids. Det er fordi Pioneer mangler på computeren. Visit Greenland har formuleret sin vision, at Grønland er en kendt og anerkendt adventure-destination i 2025. Hvad er adventure-turisme? Ifølge ATTA, som er Adventure Travel Trade Association, skal mindst 2 elementer af ovenstående være til stede for at kunne kalde det adventure-turisme. Det er fysisk aktivitet, kulturel fordybelse og naturoplevelse. Der er mange indlysende grunde til at ønske sig flere adventure-turister, og Grønland får allerede primært denne type turist, som har mange forskellige grader af de 3 komponenter, som I ser.
Op mod 65% af turismeomsætningen lægges lokalt til oplevelser i adventure-turismen. Det lægges også til overnatning, transport, souvenirs og mere i forhold til de undersøgelser, vi kender til. For det andet er adventure-turisten en turist, der rejser ansvarligt og tager hensyn og har respekt for miljø og kultur. Adventure-turismen er også en turismeform, der skaber flest lokale jobs og er den hurtigst voksende turismeform i verden. 37% af alle afrejsende passagerer globalt rejste med formålet adventure. Globalt blev der også omsat for 280 milliarder dollars på adventure-turisme. Som jeg nævnte, befinder vi os lige nu i en rigtig spændende tid, og Grønland ønsker flere turister, for vi ønsker, at turismen bliver en af de bærende erhvervssøjler. Der er gennem de sidste 10 år ændret rammebetingelser for erhvervet, der er etableret gode iværksætterstøtteordninger, etableret turismeuddannelser, udbudt koncessioner, der er statistikker på, hvor mange turister vi får, og der er planer om etablering af visitorcenter i alle regioner. Sidst, men ikke mindst, er der taget en beslutning om anlæggelse af de 2 nye Atlantlufthavne. Det arktiske er blevet mere efterspurgt hos turisterne, og rejsebranchen er altid på udkig efter nye forholdsvist uberørte destinationer. Så Grønland har helt klart et stort potentiale for vækst. Men der er stadigvæk rigtig meget arbejde, vi skal gøre for at nå dertil. Grønland modtager årligt omkring 87.000 turister. Generelt kan vi konkludere, at der er et stort rum for vækst og en stor uudnyttet kapacitet i skulder- og lavsæsonen. Grønland er, som I alle sammen ved, et kæmpe stort land arealmæssigt, men befolkningen er meget lille og er koncentreret på små steder. Med knap kapacitet, især om sommeren, som vi ser det lige nu i Ilulissat, hvilket har været med til at opbremse den vækst, vi ellers har set i 15 og 16. At vi som branche kun formår at fylde op på sengepladser og i fly i en så lille del af året er en stor udfordring for os alle. Og den nød skal vi alle sammen være med til at knække i branchen, ligesom vi skal lykkes med at sprede turismen mere ud fra de mest efterspurgte destinationer. Sæsonudvidelse er en forudsætning for at gøre turismen økonomisk bæredygtig og har en række afledte positive effekter. Ved at sprede turismen over både sommer og vinter, samt i skuldersæsonerne, fyldes der op på fly- og overnatningssteder, og der kan udbydes oplevelser hele året. Det skaber omsætning i hele værdikæden. Når efterspørgselen er der, vil der også være et større incitament til at tiltrække helårsbeskæftigelse og større incitament til at uddanne sig inden for turisme, hvilket er en af de store udfordringer, vi har inden for vores branche. Der er dermed en række positive afledte effekter af at satse på helårsturisme. Og det vil vi sammen med vores samarbejdspartnere samarbejde meget mere om at tiltrække flere gæster om vinteren og i lavsæsonen og skuldersæsonen. Fordi selvom vi måske selv synes, det er en lidt dunkel tid på året, jamen så er der faktisk turister derude, som synes, det er rigtig eksotisk at opleve Grønland, når der er mørkt. Og vi ved fra vores konkurrerende lande, Canada, Finland, Norge, Sverige, at der er masser af turister, der valfarter dertil, selv om vinteren og når der er mørkt. Inden for en kort årrække står vi med en øget tilgængelighed via de 2 nye Atlantlufthavne. De nye 2200 meters landingsbaner vil betyde, at vi nu kan få direkte flyvninger med større fly fra markeder som Nordamerika, USA og Canada, Danmark, Island og måske endnu flere.
Hvis Grønland følger den globale udvikling, så står vi med næsten 110.000 landbaserede turister i 2030, og endnu flere, hvis vækstraten bliver større. Altså næsten en fordobling af de turister, vi har i dag, eksklusiv krydstogtsgæster. Men at skabe infrastrukturen er én ting. At få nogen til at bruge den infrastruktur er en anden udfordring. Vi har talrige eksempler på, også i Grønland, at det at bygge en ny lufthavn ikke er nok. Der er rigtig mange komponenter, som I kan se heroppe, som skaber det her reason to go, altså en lyst til at tage hen til landet. Komponenter som infrastruktur, der skal være på plads, produktet skal være unikt og have en god kvalitet, der skal være mange attraktioner til at turisten føler, at det er spændende at være her så lang tid som muligt. Der skal være value for money, vi skal have konkurrencedygtige priser, og kvaliteten, som jeg nævnte, skal modsvare prisen. Og afgifterne skal ikke være afskrækkende. Som jeg nævnte, var det her med arbejdskraft en stor udfordring også for os, og har været det også for mange andre lande, som oplever vækst i turismen. Vi mangler både uddannede guider, vi mangler personer med sproglige kvalifikationer og uddannede inden for sikkerhed og kvalitet. Og så mangler det her kompetenceudvikling lokalt. Og jeg ved godt, der er rigtig mange gode tiltag i gang, også ude i kommunerne allerede nu, for at følge op på alle de her ting. Der skal være noget effektivitet i håndtering. Der skal være forsyningssikkerhed. Turismen er afhængig af rigtig mange andre sektorer, og at de er velfungerende. God affaldshåndtering er en af dem, jeg har skrevet derop. Turismen lever af, at der er en god natur og en god omgang med naturen og respekt for kultur og miljø. Informationssteder og så digitalisering, som er rigtig, rigtig stort over hele verden, og som inden for eksempel det nordiske samarbejde er særligt i fokus sammen med bæredygtighed og innovation. Og i forhold til branding og markedsføring, der skal selvfølgelig være skabt noget interesse om landet, fordi ellers kommer de her ikke. Og vi skal have nogle rigtig stærke DMC'er, altså nogle modtagerfunktioner ude i byerne, og der skal være nogle gode destination management organizations. Alt det her, det skaber et reason to go. Så man kan sige, vi ser måske toppen af isbjerget, men der er simpelthen en hel en verden nede under, der skal fungere og være effektiv. Så det kræver, hvad kræver det af Grønland, at der kommer 110.000 turister i 2030? Det er bare en lille liste over alle de ting, vi skal begynde at tænke på. Og det jeg vil sige med den her, det kræver et velsmurt maskineri med en løbende dialog om, hvad vil vi med turismen, hvordan vil vi håndtere den, når vi nu har besluttet os for, at vi vil have det. Og en af de ting, jeg har nævnt heroppe, jeg vil ikke læse det hele igennem, der skal selvfølgelig være en løbende dialog, vi skal satse på sæsonudvidelse, vi skal sprede turismen, arbejdskrafttilgang, bæredygtighedsfokus, og vi skal også have en åbenhed over for turismen, og en åbenhed over for investeringer udefra. Og det her med digitalisering, altså vi skal finde en måde at samarbejde på. På Island havde de lavet den her taskforce, og over 4 ministerier. Skal vi gøre det samme her i Grønland? Det vil jeg jo synes ville være fantastisk, hvis vi kunne gøre det samme. Den her model viser lidt om Travel and Tourism Competitiveness Index, som er lavet af World Tourism Organization.
Og den viser de her områder. Jeg ved ikke, om I kan læse det alle sammen, men der er en understøttende miljø omkring turismen. Det kan være for eksempel Greenland Business er et understøttende miljø. Så er der noget, der hedder Safety and Security, om sikkerhed. Så er der noget, der hedder sundhed og hygiejne. Altså hvis vi gennemgår alle de her små bokse en for en, så vil vi også tænke for os selv, i hvert fald os, der kommer herop fra, at vi har rigtig mange opgaver, vi skal løfte. Yes. Visit Greenlands værktøj er primært vores hjemmeside, som hedder visitgreenland.com. Ud over denne, så har vi vores segmenteringsmodel, som faktisk er til stor inspiration for andre lande. Vi stiller en række værktøjer gratis til rådighed for branchen, for at alle kan at det er tilgængeligt for alle at sælge Grønland. Både med fotos og med tekster. Derudover så samarbejder vi med flyselskaberne og har et tættere samarbejde med Air Greenland omkring andre events også. Eksempelvis sidste år arrangerede vi Towards More Tourism, som Visit Greenland og Air Greenland var afsender på, under sætningen Sammen er vi stærkere. Ud fra tanken om, at vi selvfølgelig ikke kan løfte turismen alene. Hele branchen skal være med til at definere, hvilken vej vi skal gå. Og på de 3 dage blev der holdt oplæg, diskuteret, dannet nye relationer, og vigtigst af alt, der blev formuleret 11 anbefalinger til politikerne for en ansvarlig udvikling af turismen i Grønland. Og de 11 anbefalinger indeholder i sin enkelhed om at lave sammenhængende strategier for turismeudvikling, at kommunerne styrker deres lokale modtagerapparater, og at turisterne tænkes ind i infrastrukturen på lige fod med lokalbefolkningen. Og at der tænkes sæsonudvidelser og planlægges helårsturisme. At digitalisering tænkes ind. Og at det bliver lettere at skaffe arbejdskraft til væksten. Og at bæredygtighed er i fokus. Og sidst men ikke mindst, at vi alle sammen er med til både at uddanne vores befolkning og informere om, hvad turismen kommer til at betyde, også i et fremtidigt perspektiv. Så man kan sige, at turismen er kommet for at blive, og rigtig mange gør et rigtig godt stykke arbejde for at skabe autentiske oplevelser her i Grønland. Og det er oplevelser, som gør, at jeg personligt er fuldstændig overbevist om turismepotentialet i Grønland. Jeg vil lige nævne det ganske kort, inden jeg slutter af. Det er keynote speaker på Towards More Tourism, Natasha Martin, nævnte, at succesfulde destinationer, de måler værdi, først og fremmest turismeomsætning. Lokalbefolkningen er for turisme. Der er klart defineret mål for acceptabel forandring. Det er sikre destinationer. De opererer med 4 højsæsoner, og regeringen prioriterer turisme, og der tages premium price, altså en høj pris, hvor kvaliteten også svarer derefter. Iværksætteri og innovation støttes, og så ikke mindst destinationen lever op til brandet. Og med de her ord, der vil jeg lige vise en lille video om det her med lokal kendskab og det at skabe autentiske oplevelser. Knowing the fjord altogether, because it's so enormous, I know all the wonderful places, all the great spots and the interesting parts, and that's where I like to take my guests. In my job, I have the privilege to be able to show my guests on board my ship what I really love myself in the fjord behind Nuuk, Nuuk Ganasua. I'm very happy to do that.
Nuuk Fjord is enormous. It has so much to offer in adventure tourism. You can do so many things in there, and it's really, really big, and it's beautiful, wonderful. You can sail for days and days in there, and you will still see new things and new animals, and you'll get new adventures. So the possibilities in there are just endless, with tall, big mountains and long fjord runs, lots of wildlife, beautiful sceneries, whales, icebergs, waterfalls, whatnot. It's just fantastic in there. Some of the things that you can do in Nuuk Fjord is both hunting and fishing. And as for fishing, we have this special, very popular product. We call it Fish and Dish. Well, the idea is that we sail into the fjord, we look at the icebergs, waterfalls, wildlife and whatnot, beautiful scenery, and that alone is just breathtaking. Then we go to this special fishing spot that I know of, where we will catch redfish and cod in deep water. 100 meters down, we'll find the redfish. And well, I can guarantee you will get fish. So we will fill up a big bucket with fish, and then we'll bring the fish to my best friend's restaurant that he has opened in the fjord. And in that restaurant, we'll give the fish to the chef. He will prepare the fish, and he will cook it and serve it in wonderful dishes in the restaurant that I dare say has the most beautiful view in the world. So this way you get the grandiousness of the fjord, you get the fun of the fishing, and the wonderful gourmet experience on top. Very popular, very nice, you should try. I've had several opportunities as for careers, but I chose the sea because I really like sailing. I mean, I'm bragging a little bit when I say that I could row before I could walk. It's not entirely true, but I practically grew up on small boats and ships here in Greenland, so I just have a natural love for this sailing here. So, well, I really like it, and now I make a living of it. I feel so lucky. Sailing is just the best. What nature does to me is that it makes me feel happy, it makes me feel free, but it also makes me feel humble and thankful to what we have here. It's clean, it's pure, and it's wild. It's the Arctic at its best. Tak. Tusind tak, Julia og Jakob. Jakob Nitter Sørensen er CEO i Air Greenland, og vil give sit bud på, hvad den nye infrastruktur kommer til at betyde for ikke bare Air Greenland, men også trafikstrukturen her internt i landet og eksternt. Værsgo, Jakob. Yes, ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Welcome aboard this Greenland flight bound for New York, going on to Toronto. We wish you all a pleasant flight. Det er jo lidt sådan, vi alle sammen håber, at det kommer til at lyde om de her 4-5 år, når den nye infrastruktur den står klar her i Grønland. Men som titlen på præsentationen antyder, boom og bust, så kommer udviklingen ikke af sig selv. Og det er temaet for dagens oplæg. Velkommen ombord og spænd sikkerhedsbæltet. Og allerførst så en stor tak til arrangørerne og de gode og inspirerende talere, der har været indtil nu. Julia har jo sagt det meste. Jeg kommer nok til at gentage nogle af de ting, hun har sagt, men det er sådan set kun fordi, det ikke kan siges ofte nok. Og det er jo dejligt at have den her mulighed for at dele med jer, hvordan Greenland ser de muligheder, som den nye infrastruktur giver, og også de udfordringer, som kommer til at være. Og det er jo egentlig det handler om. Vi skal udnytte mulighederne, og vi skal håndtere udfordringerne.
Som sagt, så er mit navn Jakob Nitter Sørensen, og jeg er så privilegeret at være administrerende direktør i Air Greenland, hvor jeg til hverdag, som er mine mange dygtige medarbejdere, gør vores yderste for at gøre Grønland lidt mere tilgængeligt. Og det vil de nye landingsbaner i allerhøjeste grad hjælpe os med. Og det er det, vi skal diskutere i dag, og jeg vil forsøge at gøre det sådan forholdsvis kort, for at vi også kan få mulighed for at debattere og stille spørgsmål og køre dialog, for det er egentlig derigennem, at vi får de bedste løsninger. Og jeg kan se, at Barfod han sidder klar til at stille gode spørgsmål. Det er godt. En gængs tese, når vi taler flytrafik og priser, er, at jo større og mere effektive fly man sætter ind, og jo mere direkte man flyver, jo lavere priser får vi. Lavere priser, det stimulerer efterspørgselen. Øget efterspørgsel, det betyder flere frekvenser. Flere frekvenser, det betyder igen lavere priser, som igen er med til at stimulere efterspørgselen. Så det er jo sådan en positiv cirkel. Og når det er sagt, så er det modsatte jo desværre også gældende. Og det er sådan lidt præmissen for noget af det, jeg kommer til at tale om. De muligheder og udfordringer, som den nye infrastruktur vil skabe, kan vi godt sagt dele op i 2 primære områder. Som et er hjemmemarkedet, det er det marked, vi har her i Grønland, og den trafik, som vedrører, Grønland, det grønlandske samfund. Og så er der selvfølgelig turismen. Og når vi tæller boom, så er det jo klart, at boomet, det er jo primært inden for turismen og tiltrækning af ekstern trafik udefra ind til Grønland. Og kortet er jo sådan set allerede tegnet lidt op på den måde. Udfordringerne, dem finder vi jo nok primært i indrigsnettet, mens potentialet, mulighederne ligger i det eksterne. Så hvordan kan vi så gøre det mest bæredygtigt og til gavn for alle, til alles fordel? Til allersidst i præsentationen, så vil jeg også komme lidt ind på nogle af de fokusområder, som vi ser, som sådan er relateret til den nye infrastruktur. Lad os allerførst se på lidt facts omkring rejsende til Grønland, og Julia har jo allerede været inde på det. Men hvis vi sådan kigger på tallene, og det her, der kigger vi så på rejsende ud af Grønland, til og fra Grønland. Og hvis vi starter med 2015, der kan vi jo se vores berømte sæson, Mexikanerhatten. Og hvis vi så kører derud af, siger 2016, der var der sørme en vækst, og det var der sørme også i 17, og det var der også i 18. Og hvis vi kigger på 19, forventet, så ser det også positivt ud. Vi kan også godt se, at den primære vækst, den ligger jo altså i højsæsonen, primært juli, august, september, og så har vi altså de andre måneder, som er knap så attraktive. Og det her, det er jo en af udfordringerne, fordi vi kan ikke blive ved med at vækste i højsæsonen, hvis ikke vi også vækster i skuldersæsonen. Fordi vi kan ikke leve af 3 måneders indtægter om året. Så Julia var inde på det med de 4 sæsoner. Det er jo sindssygt vigtigt, at vi får drevet væksten ud i skuldersæsonen. En anden ting, som jeg også gerne vil pointere, når vi kigger på de her tal, det er, at hvis vi så har vores rekordår 2018 og sammenligner med de trafiktal, man havde på Færøerne i 2012, da den nye lufthavn åbnede, så var der 3 gange så mange passagerer på Færøerne i 2012, som det vi ser i dag i Grønland. Og det er ikke for at tegne sorte skyer op, det er bare for at sige, at det her det kommer ikke af sig selv. Vi får nogle muligheder, men det er altså op til os at udnytte dem. Som sagt, stort potentiale for at udnytte kapaciteten i skuldersæsonen allerede nu, og det skal vi også have fokus på fremadrettet. Hvis vi kigger på priser, der blev talt meget om priser i formiddags. Vitus, han var også inde på det, og jeg skal gøre mit bedste. Nu sidder han forhåbentlig over i salen, så jeg kan være lidt mere fri fra scenen. I må ikke sladre. Nej. Langt de fleste af de her passagerer, de bliver feedet ud til kysten via vores indrigsnet. I er nok alle sammen kommet her i en DAS 8, enten på den ene eller den anden måde. Sandsynligvis en rød, måske en hvid, men I er alle sammen kommet ind med en lille propelflyver. Og det betyder jo, at med de nye lufthavne, så vil langt de fleste af dem her kunne flyve direkte til destinationen, og det vil sige, at de byer, der får direkte beflyvning, kan forvente lavere priser med eller uden konkurrence. Det er også lidt vigtigt for mig at sige, fordi man får fjernet det her indrigsben. Fordi det er i indrigsdelen, at kompleksiteten og omkostningerne, de ligger. Lad os så se, hvordan det ser ud på indrigsdelen. Og her, der kigger vi på rejsende internt i Grønland. Det er et lidt andet billede. Vi har ikke de her store sæsonudsving, og det falder jo meget godt i tråd med, at Air Greenland jo rent faktisk er den eneste reelle rejsemulighed i Grønland, og at vi på den måde binder Grønland sammen hele året. Vi kan se, at lige i maj måned er der et dyk. Det er nok, fordi folk de ikke rejser så meget til erhverv, fordi de skal på sommerferie, så holder man lige en pause med rejseriet. Det hjælper Future Greenland så lidt til med hvert andet år. Nej, men
Hvis vi kigger på tallene her, der har vi trukket alle de her feeder-passagerer ud. Og det vil sige, det her det er jo sådan et billede på, hvad vil der være tilbage i indrigsnettet, når vi engang får åbnet op for de her nye lufthavne. Sådan groft sagt, så vil vi kunne vi kommer til at fjerne ca. 40% af passagererne i indrigsnettet, fordi de kommer til slutdestinationen med det samme. Men hvis vi vil opretholde det samme serviceniveau i hele landet, så kan vi kun reducere flyvetimerne med ca. 20%. Og så kan den hurtige matematiker hurtigt regne ud, at det ikke er positivt for effektiviteten. Og det vil sige, at det er en af de udfordringer, som Air Greenland står tilbage med. Og så er opgaven jo at sige, så skulle de fordele, vi får af de her nye lufthavne, skulle helst opveje de udfordringer, der så kommer andre steder. Men det kan også gå hen og blive et politisk spørgsmål, for at sige, jamen, hvilket serviceniveau ønsker vi så i de steder i Grønland, som måske ikke får gavn af den her nye infrastruktur. Det er sådan, at de fleste lande i Europa, de opererer med noget, man kalder PSO-ruter, Public Service Obligations. I Grønland, der hedder det servicekontrakter. I Grønland, der kører vi kun servicekontrakter stort set på helikopterdelen. Den fastvingede beflyvning, den bliver fløjet rent kommercielt. Det vil sige, de priser, at Greenland sætter, dem skal vi tjene penge på. Det gør man ikke i Norge, det gør man ikke i Sverige, det gør man ikke i Frankrig, det gør man ikke i Irland. 70% af den irske indrigstrafik er subsidieret, og stort set al indrigstrafik på vestkysten af Norge er subsidieret. Og det er et politisk spørgsmål, om man vil gøre det eller ej, men det er bare for at sige, tilbage til Vitus, det er ikke kun af Greenland, vi gør alt, hvad vi kan, men det er et samspil, og det er noget, vi skal være enige om. Nok om det. Hvis vi deler udenrigspassagererne op i segmenter, og her der har vi bare taget de 4 største segmenter, taget udenrigsrejsen og sagt, hvad er de 4 største områder eller markeder? Det er så Grønland, der er størst, så kommer Danmark, og så kommer Tyskland, det er den blå, og så kommer USA, som er den lille mørkerøde der. Og det siger også lidt om de markeder, vi tager udgangspunkt i dag. I direkte tal, absolutte tal, så taler vi om 27.000 danskere, 4.900 tyskere og 3.900 amerikanere om året, som jo er relativt små mængder, hvis vi sammenligner med vores islandske naboer. Hvad skal der så til for, at vi kan vækste det? Jamen, Air Greenland vil kunne effektivisere sin forretning med de her nye lufthavne. Vi vil kunne få nogle mere effektive fly, vi vil kunne flyve direkte ind, vi vil have et mindre indenrigstrafikprogram trods alt, så vi vil kunne forenkle vores forretning. Det giver frigivelse af ressourcer, som vi kan bruge til at vækste og til at udvikle nye ruter. På fragtområdet er flaskehalsen i dag Garnsussvang. Kæmpe flaskehals på fragt. Det tror jeg, mange erhvervsdrivende her i byen vil kunne skrive under på. Den flaskehals bliver fjernet, og det betyder, at vi vil kunne flyve fragten direkte ind til Nuuk og Ilulissat til en lavere pris, end det vi gør i dag. Og desuden åbner det jo op for eksport af fersk fisk, som der har været talt om i rigtig, rigtig mange år, men det bliver faktisk en reel mulighed nu. I dag der bliver der jo sendt 300 tons fersk fisk ud af Københavns Lufthavn hver eneste uge. Og det er altså ikke fersk fisk, der er fanget i Københavns Havn. Det er altså fisk, der er fanget i Norge eller på Færøerne. Så på den måde vil vi kunne på ganske kort tid med en lufthavn i Nuuk eller i Ilulissat flyve fisken direkte til København, og så er den faktisk meget, meget fersk i konkurrence med både færøske og norske fisk. De lokale erhvervsdrivende vil kunne få en mere stabil fragtleverance, det vil sige, at man kan forbedre sin arbejdskapital ved at få reduceret sin varelager, og det vil igen give mulighed for øgede investeringer i samfundet. Så der vil være mange afledte effekter. Hvis vi kigger på en case som Sisimiut, som jeg egentlig synes er interessant, når vi også taler de her ting, for nu taler jeg selvfølgelig om, at det bliver besværligt osv., men der er altså også nogle fordele. Sisimiut kan du i dag komme til på 5 forskellige måder, han har sagt. Du kan flyve direkte fra Nuuk til Sisimiut, du kan flyve via Maniitsoq, du kan flyve via Maniitsoq og Garnsussvang, og så kan du også komme direkte ind via København. Så der er mange forskellige linjer ind og ud af Sisimiut. I den nye infrastruktur vil der være en linje, det hedder Nuuk Sisimiut. Det vil sige, når vi lægger alle de her mennesker, der rejser på forskellige måder til Sisimiut sammen til en, så betyder det jo faktisk et større marked, et større volumen. Det betyder flere frekvenser, igen forhåbentlig lavere priser. Og det vil sige, at Sisimiut jo på den måde faktisk måske kommer til at få en fordel ud af den her nye infrastruktur, selvom at de kommer lidt længere væk fra Garnsussvang, end man er i dag. Så positiv spin-off på en by, som ikke selv får en Atlantlufthavn. Og så selvfølgelig videre til det, som alle snakker om, og det er turismen.
Og vi ser jo selvfølgelig, ligesom alle andre spillere, et stort vækstpotentiale med den nye infrastruktur. Og som sagt, væksten kommer ikke af sig selv. Julia, hun var inde på det. Vi skal både af Greenland, men Grønland skal vi levere til en fornuftig pris. Vi skal være konkurrencedygtige på prisen. Det gælder ikke kun flybilletter, det gælder også på oplevelser og på alt muligt andet. Vi skal levere et ordentligt produkt, og så skal det være sikkert og bæredygtigt. Grønland er en blandt mange populære arktiske destinationer. Konkurrencen er stor. Så hvordan skal vi i Grønland differentiere os fra for eksempel Alaska, eller Canada, eller Island, Svalbard, Finland, Norge? En af de strenge, som Greenland kan spille på, det er, at vi trafikalt i Nuuk ligger i det, vi kalder et sweet spot. Vi ligger faktisk halvvejs mellem Europa og Nordamerika. Det vil sige 4 timers flyvning, så er du i København. 4 timer den anden vej, så er du i Toronto. 3 timer og 40 minutter, så er du i New York. Og det betyder, at Greenland rent faktisk vil og nu bliver det sådan rigtig teknisk og nørdet, men vi vil faktisk med en flybesætning kunne flyve til New York og tilbage til Nuuk samme dag, og næste dag vil den besætning kunne flyve til København og tilbage, eller til Frankfurt og tilbage. Det kan ingen af de andre flyselskaber, vi er i konkurrence med. Icelandair, SAS, JetBlue, Delta, hvad de nu hedder alle sammen, de er nødt til at lade besætninger overnatte ude, fordi at der er så relativt langt, de kan ikke flyve hjem samme dag. Det vil sige, at vi vil kunne udnytte vores besætninger i en faktor i hvert fald 1-2, måske endda 1-3 i forhold til andre selskaber. Det er jo en klar konkurrencefordel, hvor vi kan udnytte vores geografiske placering i forhold til potentielle konkurrenter og til at udvikle de her markeder. Og hvis Justus han så får ændret tidszonen, så bliver det endnu bedre. Men det giver god mening, ikke? 3 timer til Nordamerika, 3 timer til Europa, så er der ingen konflikter, og så har vi løst den geopolitiske situation, og så kan de blive enige i Arktisk Råd igen. Thomas er ikke helt enig. Og så er der jo hele området omkring krydstogtspassagerudskiftning. Stort marked, Sikogi er meget aktiv sammen med operatørerne i forhold til at tiltrække krydstogtturismen og lave udskiftningen i Grønland. Det vil være en klar driver for de nye lufthavne. Og så følger vi selvfølgelig mineralefterforskning og mineindustrien tæt. Vi havde jo en rute til Iqaluit på et tidspunkt i Canada. Den var for størstedelens vedkommende baseret på trafik til mineindustrien og mineralefterforskningen. Og da vi så nedgang der, jamen, så fulgte efterspørgselen desværre efter. Men det er jo noget, vi holder øje med. Og der er jo tegn i sol og måne på, at tingene det begynder at gå i den rigtige retning i den branche. Og det holder vi selvfølgelig øje med. Så den her fremtidige vækst, og igen, Julia har været inde på det, men det forudsætter altså nogle investeringer, udover at Greenland køber nogle fancy røde flyvere, fordi som Malina, vores kommercielle direktør, plejer at sige, jeg ved ikke, om jeg er helt enig, men hun siger altså, at folk køber ikke billetter for at sidde i de røde fly. Jeg kan ikke forstå det, men der er nok noget om snakken. Det forudsætter altså investeringer i hotel- og oplevelsesvirksomhed. Nu så vi videoen med Nuuk. Nuuk har et kæmpe udnyttet turistpotentiale, som jo kan tilbyde faktisk ud af kroppen naturoplevelser, ud over de her nærdødsoplevelser med oversized myg. Men vi har Ilulissat, som er en moden turistdestination, meget veludviklet. Sisimiut har en lang række tilbud i forhold til vinterturisme osv. osv. Men det kræver flere investeringer. Det kræver kapaciteten er til stede. Det kræver, at kvaliteten er til stede. Kvalitet sælger. Vi hørte lidt om det fra Island. Wow Air. Nogle af de erfaringer, man har gjort sig med Wow Air, skal vi nok være rigtig, rigtig varsomme med at kopiere her. Og så er der selvfølgelig det grønlandske brand, som skal vedligeholdes, og vi skal i tråd med det, Julia siger omkring, at det skal være det lokale, og det skal være aktørerne, og det skal være det nationale, der alle sammen spiller sammen om, at det er de samme ting, vi kæmper efter. Altså høj kvalitet, et godt brand, bæredygtighed, alle de her ting, sådan at vi arbejder i samme retning, trækker i samme retning. Heldigvis har vi nogle, synes jeg, meget proaktive borgmestre rundt omkring, som også presser på i den her retning. Vi havde et oplæg af Palle Jeremiasen op i Ilulissat her sidste måned, som holdt oplæg for alle Greenlands ledere. Det var meget inspirerende. Der sker rigtig mange ting, og det er jo dejligt. 1 minut, Jacob. Hvad siger du? 1 minut. 1 minut? Jamen, det passer også meget fint, for jeg vil være færdig. Som sagt, den nye infrastruktur vil skabe mange vækstmuligheder, men det vil i udgangspunktet ikke være ligeligt fordelt. Der er mange lokale interesser i spil, og der er behov for, at der er nogen, der ser på, hvordan man sikrer, at væksten bredes ud og bliver til gavn for alle regioner.
Air Greenland er hele Grønlands luftfartsselskab, og vi ser lyst på fremtiden, samtidig med, at vi rejser nogle bekymringer i forhold til enkelte områder, som måske risikerer at blive klemt i den nye infrastruktur. Det er helt naturligt, at et land har vækstområder og driver af udvikling, men det er også naturligt, at der er yderområder, som har behov for støtte for at følge med i udviklingen og blive inkluderet i den udvikling. Så til sidst, for at opsummere, der er et stort potentiale i den nye infrastruktur, blandt andet effektivisering af indrigsnet. Nogle steder absolut effektivisering af udenrigstrafikken og selskabet, og dermed reducerer vi kompleksitet. Stærkt vækstpotentiale inden for turisme og erhvervsliv, hvis man sikrer kapaciteten, kvaliteten og arbejdskraften. Det er nødvendigt med investeringer, og så er det, at vi sikrer, at de positive effekter kommer hele landet til gode. Ladies and gentlemen, we have arrived at our destination. Thank you for choosing Air Greenland. Tusind tak, Jacob. Den næste oplægsholder, eller faktisk de 2 næste oplæg, kommer til at handle om samarbejde og mulighederne for samarbejde og hvad det kan føre med. Vi starter med Inge Bisgaard, som vil fortælle om erfaringerne fra Ilimanak-projektet blandt andet. Ja, værsgo. Ja, først og fremmest tak for invitationen til at komme og sige noget om vores bygningskulturarv, og hvordan vi kan bruge den som en løftestang til at øge turisme og beskæftigelse. Nu er den der fjernbetjening, den forsvandt måske. Eller? Du var så god til at tage nervøsiteten, så jeg kom til at tage. Okay. Ja, jeg sidder til daglig på Grønlands Nationalmuseum og varetager al arbejde omkring vores fredede bygninger på landsplan. Vi har omkring 165 fredede bygninger, og jeg sidder så og laver rådgivning for alt det arbejde, der sker på bygningerne på kysten. Og det er fordi, at bygningerne er beskyttet af kulturmindeloven, hvor der står, at man skal passe på det, vi har fredet, fordi det har en værdi i historisk henseende. Jeg vil tage udgangspunkt i Ilimanak-projektet, som er en meget lille fin historie om succes, både hvad turisme angår og hvad arbejdspladser angår. Bygningskulturen er jo den mest synlige del af vores kulturarv, og vi kan sige, at den omgiver os hver dag. Vi bevæger os forbi den hver dag på vej til skole eller arbejde, og den har også eller for den besøgende til at forstå vores identitet og byggeskik. Vi ved det selv, når vi er ude at rejse i verden, hvordan vi søger ned mod det aktive sted i byerne. Og det er tit de rammer, de erhvervsdrivende bruger til at handle, og det er der al handel foregår. Så det er en god måde at udnytte det på. Jeg vil i dag præsentere Ilimanak-projektet som et fint eksempel på en vellykket transformation. Transformation betyder at opgradere bygningerne til et aktivt brug på en ny og moderne måde, uden at det går ud over bevaringsværdierne. Ilimanak-området, eller hele Diskobugten, var jo et meget yndet hvalfangststed i 1600-1700-tallet. Og der var mest aktivitet omkring Ilimanak, hvorfor missionsvirksomheden, der var i gang på det tidspunkt, Poul Egede, han tog til Ilimanak-området og opførte et lille stenhus som missionshus. Der var god aktivitet i området, så han det besluttede sig for i 1741 at bygge bestyrboligen, som vi kalder den i dag. Jeg ved ikke, om jeg lige kan... Nå. Der er vist ikke mere batteri på den. Jo. Nå, der er for langt hen. Det er den første bygning,
som vi kalder bestyrerboligen, og den anden bygning, som blev restaureret, er proviantboden, som i gamle dage var butik, men i dag er den blevet til en konferencecenter, mens bestyrerboligen er restaurant. Stedet blev anlagt der i 1741, og senere blev proviantboden bygget i 1781, så det er nogle af de ældste bygninger, vi har her i landet. Senere blomstrede fiskeindustrien omkring 1960, hvor Ilimanak husede omkring 254 indbyggere mod 55 i dag. I 2004 lavede vi en ansøgning til Realdania By og Byg om en genopretning af bestyrerboligen, hvor tankerne gik på at genanvende den til forskellige formål. Og dengang der var vi meget enige om, at det var vigtigt at få lokal forankring, og også samtidig efterspurgte jeg en optimering på viden omkring at arbejde med gamle håndværksmetoder. Og siden 2005 indledte vi så et dialog med Realdania, der var interesseret i at finde ud af, om det var noget, de ville gå ind i. Og i 2013 blev jeg kontaktet af Realdania om at tage op og besigtige bygningen og se, om det var noget, de ville investere i. Det var ret nedslående at komme til stedet og se, at den havde jo ikke været i brug siden 80'erne, og der var flere vinduer, der manglede glas, og døren hang, og indvendigt der så det ud som om, at sneen også havde ligget. Så det var ikke nogen særlig god syn at vise frem. Men det, jeg kunne vise frem, det er, at bestyrerboligen er en af de 50 stokværksbygninger, der er blevet bygget her i Grønland. Og det er jo Homers tømmer, der er nogle store dimensioner, og det er noget rigtig, rigtig godt træ, der er blevet brugt. Så hvis vi i dag prøver at bore ind i de der stokværksbjælker, så vil boret knække. Det er rigtig god kvalitet. Så man skal ikke skue hunden på hårene, man skal ind og kigge. Og efter en dialog med projektlederen fra Realdania, så om aftenen sagde han, at han skulle lige lave en opringning, fordi de var ikke sikre på, at det ville gå ind i det der. Det var simpelthen for dårligt. Men om aftenen kom han klædestrunden og sagde, vi går i gang. Det er sådan, at der er sådan, Realdania arbejder på, med når det er jo en filantropisk virksomhed, så de arbejder på, at man indgår en partnerskabsaftale. Og på det tidspunkt indgik de så en partnerskabsaftale med Qasiut Kommunia, som nu er Avannaata Kommunia, og World of Greenland. Og grunden til, at man valgte på det tidspunkt World of Greenland, det var mere, at det var en velkonsolideret firma. Det var i hvert fald det, jeg fik at vide. Det var vigtigt for Realdania, for projektets realisering, at hver part er med i finansieringen om det samlede projekt. Formålet med Ilimanak-projektet er at skabe et bæredygtigt økonomisk, miljømæssigt og socialt grundlag for vækst og fremgang for Ilimanaks beboere. Og ved at bevare og aktivt anvende kulturarven som udgangspunkt for øget turisme. Realdania By og Byg restaurerer bygningerne til turismevirksomhed for 20-25 millioner kroner. World of Greenland indtræder som lejer i 20 år, og udover det investerer de i 15 nye luksuriøse hytter, der bliver knyttet til de 2 gamle bygninger. Halvdelen af huslejen bliver indsat på en spærret konto i 10 år til brug for husenes fremtidige vedligehold. Efter 10 år bliver bygningerne solgt tilbage til Avannaata Kommunia for 1 million kroner. Og kommunen fortsætter derefter at udleje bygningerne til World of Greenland de næste 10 år. Husene har nok været vurderet af mange til at være saneringsmodne. De så jo ikke særlig spændende ud at komme ind i den. Det hele var ved at falde fra hinanden. Men som jeg siger, man skal ikke skue hunden på hårene.
Den gamle bygningskultur, den er jo bygget med byggematerialer af meget god kvalitet, og som vi desværre ikke ser så meget af i dag. I gamle dage byggede man huse, som helst kunne holde 100 år, og derfor var der stor opmærksomhed på materialekvalitet og holdbarhed, og det er sådan set også det, vi udnytter her. Restaureringen af Illuminac-husene var også en ordentlig mundfuld for håndværkerne, for de lokale håndværkere. Men Realdania By og Byg sørger for at optimere håndværkerne og med en fornyet tilgang til de klassiske håndværksmetoder. Det var en fornøjelse at tale med håndværkerne under byggeprocessen, i det de var så dedikerede i deres restaureringsarbejde og den begejstring og forståelse for de gode håndværks betydning. Det er vigtigt at bevare de spor, der er i huset. Det fortæller noget om husets brug igennem tiderne. Og det at kunne kratte lidt i noget tapet og se, hvad man har brugt i 1820 eller andre årstal, der ligesom fortæller, hvordan vores forfædre har haft nogle trends med bestemte farver osv. En af de ting, som var sjove at opleve med håndværkerne, var, at der findes jo, når I kigger på gamle vinduesglas, så kan man jo så tit se, at bare en vinduesramme kan indeholde 6 forskellige typer glas. Og Illuminacs bestyrerbolig havde nogle glas, der var trukket glas, som man producerede indtil 65. Og da håndværkere skulle reparere dem og kitte dem, så i stedet for at bruge en kitlampe til at blødgøre kittet, så brækkede han vinduerne op. Og det betød, at den stakkels håndværker, han måtte punge ud for hver glas, der var i den her størrelse. Den kostede over 500 kroner, fordi de er svære at fremskaffe i dag. Men det er et glas, der giver spil og liv i boligen, og så sprossetykkelsen gør, at der kommer fint diffust lys ind i rummet. I dag kan man så sige, at der er nogen, der siger, at vi skal have termoruder. Det er faktisk ikke særlig godt med termoruder, fordi det er umuligt at lave gode vinduer i så små vinduesfelter. Så derfor så plejer vi at råde folk til at istandsætte de gamle vinduer, fordi de er bygget af noget meget fint kernetræ, og så i stedet for at sætte en forsatsrude. Og de nye beregninger viser, at det varmetabsmæssigt er den bedste løsning. Restaureringsarbejdet stiller store krav til alle involverede parter, især håndværkerne. Men den gode engagement mellem projektleder og håndværker har ikke på nogen tidspunkt været noget udfordring. Tværtimod. Det er blevet restaureret efter alle kunstens regler, og der er kommet nogle vinduer, hvor midtersprosset kan tages af som flugtvej, så hele huset er optimeret til at kunne leve op til de krav, der stilles i dag. I 2017 blev det endelig bestyrerboligerne og proviantboden på ny indviet, og Realdania By og Byg har siden modtaget den prestigefyldte Europa Nostra-pris. Og det er en anerkendelse for et imponerende resultat inden for bevaring, og som EU-kommissionen og Europa Nostra uddeler hvert år. I løbet af de første 3 måneder i 2017 blev Illuminac besøgt af godt 4.000 gæster, og man kan sige, at i dag er 6. indbygger i Illuminac beskæftiget enten ved restauranten, konferencecentret, lokalbutikken eller ved turisthytterne. Udover disse er der kommet nogle andre arbejdspladser, blandt andet ved den nye affaldshåndtering, samt andre sideeffekter ved genopretning i stedet. Der er altså potentialer i bygningskulturarven, og det handler om at nytænke de gamle historiske hus til nye funktioner. Og som tilskift skaber de nye arbejdspladser, glæde og stolthed for befolkningen. Tak for opmærksomheden.
Tusind tak, Inge. Den sidste oplægsholder i dag er Danmarks ambassadør i Canada, Thomas Winkler, med et oplæg, der hedder Arctic Infrastructure Alliance. Eller hvad? Gør det stadig det? Ja, det kan vi godt kalde det. Værsgo. Det betyder ikke så meget. Jeg er stadig helt optaget af Jacobs med, at hvis vi nu ændrer tidszonerne, så løser vi alle konflikter. Bare det var så nemt. Det tror jeg så desværre ikke, det er. Jeg vil nok meget, som jeg gjorde her til formiddag, meget have selvfølgelig den kanadiske vinkel, Ottawa-vinkelen, fordi det er der, jeg sidder til daglig. Jeg kan nu ikke lade være lige helt at zoome ind på turismen. Ikke så meget, fordi jeg har synspunkter på turismen i Grønland, men jeg var ambassadør i Moskva i 5 år, og hvor var de glade, da der kom det her kinesiske masseturisme. Og hvor var de kede af det efter nogle år, fordi det ødelagde meget af turismen i Rusland for alle mulige andre. Så jeg tror, man skal holde den her med kvalitet og kvantitet meget for øje, når man taler turisme. Men det var mere en personlig bemærkning fra at have stået og kæmpet med horder af masse turister på russiske museer. Så der er også noget at passe på, når det gælder turisme. Men bortset fra det, så vil jeg nu, sådan som diplomater jo godt kan lide det, fordi så er der ikke nogen, der kan gøre os ansvarlige for noget som helst, så vil jeg zoome lidt mere ud, fordi når man sidder i Ottawa og kigger på infrastruktur og Arktis, så er det jo andet end flytrafik, det er andet end søtransport, og det vil jeg bare, om man så må sige, kaste ind. Fordi vi har jo også, når man sidder og arbejder i Canada, så har vi også store spørgsmål på energiinfrastrukturen i et så kæmpe land som Canada, hvor man har befolkningsgrupper, der lever ganske isoleret. Så der er også en energiforsyningsdagsorden, og der er også en kommunikationsdagsorden, og den synes jeg også er spændende at have med her. Nu har Grønland, jeg skal jo skynde mig at sige, at jeg er ikke ekspert på noget som helst, jeg er bare diplomat. Men det man jo hører, det er, at nu har Grønland jo fået et fiberoptisk kabel op. Det er de også meget misundelige på, jeres kanadiske venner. Der er noget med det her med kommunikationen, er det meget godt, vi har fly, og jeg tror også, det var i den første præsentation. Man skal også sørge for, at kommunikationen er der, at wifi'en er der, og der er vi jo heldige, at vi har ganske glimrende danske virksomheder, som arbejder både med energiforsyning i mere isolerede områder og med kommunikation. Hvordan skaffer man internet til mere isolerede områder, og som vi har glimrende samarbejde med kanadiske partnere, så vi også får taget hul på den del af udfordringerne på infrastrukturen. Når man sidder som den danske ambassadør i Ottawa og hører ordet infrastruktur, så siger man, ja, så får du gjort noget ved det. Det ved jeg godt, det er meget udiplomatisk at sige det på den måde. Få nu lavet de der flyruter, få nu trukket det der kabel fra Nuuk over til den kanadiske side. Og det ved jeg godt, det er en meget nem måde for en diplomat at stå og sige det på. Men jeg har bare oplevet lidt for mange gange, selv i bare mine 8 måneder i Canada, at kommercielle projekter og people-to-people-projekter, de går i stå, fordi den der infrastruktur ikke er der. Og det er super frustrerende, når man har etableret kontakter mellem unge eller mellem folk på begge sider, når man har gode kommercielle projekter, og så stopper det, fordi der mangler en grundlæggende infrastruktur oppe nordpå. Så der er helt klart et behov for at gøre noget ved det, og det er jo også noget, som sådan nogen som jeg bliver ved med at sige til vores politiske herrer og mestre, at det er altså noget, man bliver nødt til at fokusere på fremover, at det er meget godt, vi taler om people to people, det er meget godt, vi taler om business corporation, men hvis vi ikke har den her infrastruktur på plads, så bliver det jo ikke rigtigt til noget. Jeg vil så med mine kollegaer i Københavns, jeg vil ikke sige, men accept forhåbentlig, fortælle noget lidt om de, altså der er et par udfordringer på kanadisk side, som man, når man sidder på den grønlandske side, skal være opmærksom på, når man gerne vil lave infrastruktursamarbejde. Først og fremmest vil jeg sige, at de kanadiske beslutningsprocesser kan godt tage meget lang tid. Det var en meget pæn måde
at sige det på. Det kan godt tage et stykke tid at få beslutningsprocesserne igennem på kanadisk side. Det kanadiske system er markant anderledes end det grønlandske, altså fra det danske, og det skal man jo sætte sig ind i. Det er jo blandt andet derfor, I har en ambassade, sådan at vi kan prøve at guide grønlandske kunder igennem det kanadiske system. Så det kræver altså en helt særlig tålmodighed også at arbejde med infrastrukturprojekter og også i Canada. Og så vil jeg sige, og det skal ikke være Jakobs ansvar, men jeg vil alligevel knytte op til det her med, at det jo ikke er nok at tale om Nuuk i Iqaluit. Altså, siden jeg kom til Ottawa, det tror jeg godt, jeg kan sige uden at fornærme nogen, så har jeg mødt uendelig mange folk, som har spurgt mig, hvornår jeg sørger for, at der kommer en flyrute mellem Nuuk og Iqaluit. Og jeg har ligesom prøvet at sige, det er sådan set ikke det, som diplomaterne gør. Vi vil gerne fremme det, vi vil gerne rejse diskussionerne, men det skal jo hænge sammen økonomisk. Og det tror jeg, og der vil jeg rigtig godt lide Jakobs tilgang med at sige, at vi skal også kigge lidt bredere. Altså vi kan ikke bare kigge i det her tilfælde på Nuuk i Iqaluit. Vi skal også kigge på, hvis man nu som grønlandsk embedsmand kommer til Iqaluit og måske vil videre til New York, hvordan kommer man så det på den bedst mulige måde? På et eller andet tidspunkt, så kan de så rejse direkte fra Nuuk til New York, og det løser, kan man sige, det problem. Men der er altså noget med den samlede økonomi i transporten, som man skal kigge på og bliver nødt til at have med, når man taler infrastruktur. Og det kommer fra en, som er taget til Nuuk via København, og sad og bandede i de her 7 timer, det tager at flyve fra Toronto til København, når der jo i virkeligheden kun er 3 timer mellem Ottawa og Nuuk, sådan noget, i hvert fald i fugleflugtslinje. Og så kunne man godt sidde og bande lidt over, at der ikke er den her samlede plan. Og det kræver jo for nu at slutte der, Anders, men der, hvor du sagde, jeg skulle snakke om, det kræver jo samarbejde. Altså man skal passe på, at man ikke kommer til at se sit eget område som isoleret for resten. Man bliver nødt til at have det her samarbejde, og jeg tror også, når vi snakker infrastruktur i Arktis, og det er sådan set lige meget, om vi snakker energi, kommunikation, søtransport eller lufttransport, så bliver man nødt til at have alle staterne med ind over. Og det ved jeg godt, det er nogen, der vil sige, puha, alle de der stater, og nu har vi jo lige hørt, hvordan det gik til Arktisk Råd. Men det er jo lidt ligesom os, der er medlem af EU, som jo godt ved, at det i virkeligheden fungerer ganske godt, hvis man går bag om overskrifterne. Det er jo det samme med Arktisk Råd, at der foregår utrolig mange nyttige ting under alle disse dramatiske overskrifter i Arktisk Råd. Et af dem er for eksempel på telekommunikation, hvor der er et fortræffeligt samarbejde mellem alle 8 lande og derudover om at få kortlagt og finde ud af, hvordan vi effektiviserer den samlede telekommunikation i Arktis. Så jeg tror også på den samlede infrastruktur, uanset hvilken sektor vi taler om, så er Arktisk Råd og selvfølgelig også samarbejde mellem enkelte lande vejen frem for faktisk at få det til at ske, hvis, og den understreger jeg bare til sidst, hvis der er det tilstrækkelige økonomiske grundlag for faktisk at etablere infrastrukturen. Tak. Tusind tak. Så er det tid til spørgsmål, og så lige kan bede alle oplægsholderne om at komme herop. Nu har vi hørt nogle... hvor er Inge hen? Der, ja. Hørt nogle rigtig spændende indlæg, både omkring, hvad er det for en type turisme, som vi skal gå efter, hvad er det for nogle udfordringer og muligheder, der ligger i den nye infrastruktur. Hvad er det gode samarbejder, de kan føre til? Blandt andet restaurering af vores bygningskulturarv, som så igen kan være med til at skabe nogle kvalitetsoplevelser, som jo lige præcis er det, som adventure-turisterne efterspørger. Og så endelig en indsigt i, hvad er det for nogle forudsætninger, der skal til, hvad er det, man skal være parat til i forhold til samarbejde, og at der allerede findes en lang række fora i virkeligheden, hvor så man kan gå igennem, og man kan få hjælp til at etablere de her. Vi åbner for spørgsmål. Jeg vil godt lige prøve at lige starte med et spørgsmål til alle sammen. Det er måske Julia og Jakob, der i første omgang kan svare på det her. Men
Altså, vi taler meget om konkurrence og muligheden med de nye lufthavne, at den kan åbne op for konkurrence. Og altså, i teorien så er det jo som udgangspunkt en god ting. I hvert fald for forbrugerne, fordi man kan få bedre priser og mere gunstige forhold. Men hvad ser I af udfordringer i forhold til konkurrence i et marked? Jeg har været lidt inde på det, men kunne I prøve at uddybe det lidt i et marked som Grønland? Og hvordan ser I, at konkurrence måske kunne bidrage med en bæredygtig udvikling? Jeg ved ikke, hvem er der? Hallo. Jamen, hvis jeg skal starte med at svare på det, så konkurrence, det forudsætter, at der er et marked, og der er en kritisk masse, og det kan man sige, det er jo det, der er forudsætning for, at der er konkurrence. Det man jo typisk ser, og det er jo også den udvikling, man så på Island, det var, at Icelandair, de har fløjet hele året, og i starten så kommer der så operatører ind og flyver i de gode måneder. Og det, hvis man kigger på vores passagertal, I så mexicanerhatten før, så er det jo helt klart, at hvis man var SAS eller andre, hvor vil man så starte med at flyve? Det vil nok være i juni, juli, august. Og det kan man sige, der er fordele og ulemper ved den form for konkurrence. En af fordelene er jo, at lad os nu antage, at det var et selskab som SAS eller Icelandair for den sags skyld, der begyndte at beflyve, så har de et feedernetværk, som Greenland ikke har. Og det vil sige, at de kan bringe andre mennesker til Grønland, som vi ikke kan få fat i på samme måde. Det vil sige, at de er med til at gøre kagen større. Det er også det, man har set på Færøerne. Og det kommer os alle sammen til gode. Så ligger det jo et vis pres på priserne. Udfordringen kan være, hvis ikke konkurrencen ligesom er på lige vilkår, fordi så vil der altså være nogle måneder om året, hvor der så måske ikke er andre, der flyver, og der vil et selskab som Greenland jo så nødvendigvis skulle hente den tabte indtjening hjem igen. Og hvem skal så betale for det? Jamen det er jo så lokalbefolkningen. Og så har vi måske ikke fået de gevinster af konkurrencen, som vi gerne vil have. Men overordnet set er det jo positivt, at du får åbnet op, og at du får de her netværksselskaber til at komme ind, der kan drive noget vækst. Det var sådan. Hvis du har noget. Konkurrence i forhold til bæredygtighed. Hvad skal jeg sige om det? Altså man kan jo sige, at der er utrolig meget potentiale i Grønland i et fremtidsperspektiv, også i forhold til, at man anskuer turismen som en måde at få samfundet til at udvikle sig og skabe den vækst. Altså at turisme i sig selv ikke er et mål. For eksempel Wonderful Copenhagen har en nuværende strategi, hvor de siger, jamen turismen er her for evigt, så vi skal lære at leve med den, og vi skal lære at anskue den som noget, som ikke kun kommer en lille del af året, men som er med os på helårsbasis. Og jeg er meget opmærksom på alle de her tendenser, der foregår ude i verden, også i forhold til overturisme. Hvordan opstår det for eksempel, og kommer det til at ske i Grønland? Det er der faktisk rigtig mange, der også er optaget af heroppe. Så derfor forsøger jeg at sætte mig så godt ind i det som muligt. Og nogle af de driver, der er for overturisme, det kan for eksempel være sociale medier, at noget kan sprede sig med lynets hast og blive populært. Det kan være det, der hedder peer economy, altså deleøkonomien, som gør, at det er muligt faktisk at sælge sit produkt direkte til slutbrugeren. Og det er sådan nogle ting, der kan være med til at hype noget, og faktisk også nogle gange gøre det svært for landet at kontrollere turismen, og hvem der laver noget. Det blev måske ikke lige helt det, du forventede, Anders. Nej, men det er fint. Det blev noget andet. Ja. Har vi et spørgsmål? Tak. Det drejer sig om Kangerlussuaq, Sisimiut-området. Der er et kæmpe turismepotentiale der, og ikke mindst i de berømte skuldersæsoner, der snakkes så meget om, at man skal gøre noget ved. Nuuk, de har cirka 18 dage om året, hvor man ikke kan beflyve det.
Og hvis Sisimiut som eksempel skal flyve over Nuuk, så kommer Sisimiut jo til at få det dobbelte, fordi som regel, når det er dårligt vejr i Nuuk, så går der lige et døgns tid, så ligger den i Sisimiut. Så Sisimiut får ikke 18, men de får så 36 dage, sådan cirka rundt regnet, om året, der ikke kan beflyves. Og nu står jeg så også selv med politikerhat og iværksætter et ben i hver lejr. Og for 2 år siden, der lavede vi sådan en lille undersøgelse af vores 8 ture, hvor vi fandt ud af, at hvis vores turister var kommet over Nuuk, så ville 3 af dem være blevet aflyst. Så kunne vi ikke tage imod turisterne, fordi det kunne bare ikke lade sig gøre, fordi det var så dårligt vejr i Nuuk. Og i sommer, der havde vi også en enkelt turist, der ikke kunne, eller et par enkelte turister, som ikke kunne nå frem til deres produkt. Så jeg kunne godt tænke mig at høre, er det ikke muligt, at man kan fremlægge en løsning, der går over Ilulissat i stedet for? I stedet for, at vi skal bremse så meget i udviklingen i Kangerlussuaq og i Sisimiut, at vi i stedet for tager den trafik nordover, fordi Ilulissat er jo en meget mere stabil destination. Så det vil give rigtig god mening. Ligeledes har vi hørt, at Ilulissat kun kan beflyves i sommermånederne, og så kunne man måske lave en kombination over Kangerlussuaq i vinterperioden og Ilulissat i sommerperioden. Så jeg kunne godt tænke mig, om ikke man kunne få noget, som er lidt større gavn for Sisimiut og Kangerlussuaq. Rønner. Det må være Jakob. Thomas, ligger det ikke inden for dit... okay. Måske kunne få brug for lidt hjælp med diplomatiet i forhold til de lokale interesser. Nej, det er jo et rigtig godt spørgsmål, og nu nævnte jeg eksemplet med Sisimiut via Nuuk. Det var en måde, man kunne anskue det på, men det er jo klart, at vi jo selvfølgelig kigger på de trafikstrømme, som vi kalder det, hvordan passagererne de nu bevæger sig rundt. Og en måde, hvorpå man kunne være med til at sikre direkte beflyvninger i Ilulissat, kunne jo netop være, at man rutede en del af Sisimiut-trafikken den vej rundt. Men altså, det skal ses i et samlet billede. Lidt det, som Thomas faktisk sagde før. Hvordan skruer vi det samlede system bedst sammen? Og jeg vil sige, de analyser er vi sådan set i gang med at lave, men vi er ikke på plads endnu, fordi vi venter sådan set til, vi ser, at der er skrevet under på alle de her aftaler. Fordi nu har vi snakket om forlængelse af landingsbaner de sidste 40 år. Så vi vil godt være helt sikre på, at vi ved, hvad der kommer, og hvornår det kommer. Og så er det noget af det, som også vil indgå i overvejelsen. Så man kunne godt sagtens forestille sig den løsning, som du nævner der. Så der er ikke noget, der ligesom er sikkert, at man kommer til kun at flyve den ene vej eller den anden vej. Når det er sagt, så er det jo stadigvæk, altså hvis vi kigger på Ilulissat, jeg har selv været ude at sige, at med de passagermængder, der er i dag, jamen så vil vi jo i første omgang ikke beflyve Ilulissat direkte hele året. Og det er simpelthen fordi, der er så mange måneder om året, hvor passagergrundlaget er så lille, at det simpelthen ikke vil kunne betale sig. Og det er jo så en af de udfordringer, jeg talte om tidligere. Men helt klart at rute Sisimiut-trafik via Ilulissat og Aasiaat for at poole det sammen, det kunne man sagtens forestille sig. Og det er jo noget af det, som Malina har til opgave at kigge på i den kommende tid. Ikke for at tørre ansvaret af nogen steder, men... Tak. Har du et spørgsmål? Ja, Tina Kuiti her. Jeg tror, mit spørgsmål eller input er mere til bygningskultur og turisme. For, jeg vil gerne have, at I først skal forstå, at jeg ikke prøver at ekskludere eller prøver at fornærme nogen, men jeg er selv grønlander og opvokset alene i Grønland. Og jeg følte altid ekskluderet i udviklingen. Og jeg har flere gange mødt grønlandske venner, hvor de ikke har lyst til at være med til udviklingen, fordi det europæernes eller andre foreigners arbejde, så gider vi ikke være med til det. Dem har jeg desværre mødt flere gange. Men jeg tænker bare på, at fordi når jeg lytter til jer, så tænker jeg, at kommercielt, så er det mest uden for verden,
man prøver at promovere Grønland. Men for mig er det også meget vigtigt, at fordi før jeg tog, before I started the university, jeg vidste slet ikke meget om mit eget kultur, fordi jeg flyttede rundt omkring i Grønland, og så har jeg ikke sådan tætte forhold til familien. Men da jeg begyndte at læse på universitetet, så begyndte jeg at lære mit eget kultur, hvor jeg selv synes, at det er meget vigtigt at vide siden barndommen. Så tænkte jeg, at hvad hvis der var en turisme omkring the indigenous area, og ikke kun turisme for andre lande, men også en turisme inden for eget land, fordi vi er så isoleret, hvis vi er så isoleret, at vi ikke nærmest kender hinanden, men at man måske kan åbne et område, for eksempel flere fredede områder, for eksempel Råner eller de lukkede udsteder, man ellers havde glemt. Dem kan man godt bruge som hubs, hvor de lokale kan tage dertil og få lidt mere viden omkring deres forfædre. Så nogen som idéer, og ikke kun idéer turister fra udefra, men også turister indfra. Tak. Julia, du. Helt sikkert. Alt hvad der hedder indlandsturisme, er der jo også stort potentiale i, og jeg vil sige, at vi rejser nok for lidt internt i landet. Og det er stadigvæk en høj pris, vi betaler for at besøge venner og familie. Du nævnte selv, at du ikke havde været på Østkysten i 15 år. Og det er høje priser, men det er også store afstande. Og man kan sige, hvis vi skal koble det til konkurrencen, så er det jo en af de ting, man håber på, eller sigter efter, at det også bliver billigere på et tidspunkt at rejse, i hvert fald til Grønland. Om prisen kan blive billigere internt, men det er jo et politisk spørgsmål. Ja. Men bare kort svar på dit, der er selvfølgelig også potentiale, både med indlandsturismen, men også som du nævner mellem indigenous. Der skal bare både være et udbud og en efterspørgsel efter det. Og nogle gange, hvad starter det med? Hønen eller ægget? Nogle gange er det en, der har fået en rigtig god idé og prøver det af, og så er der lige pludselig flere, der efterspørger det. For eksempel Råkrut Festival inde i Nuukfjord, inde i Råkrut. Det er jo blevet sådan en tilbagevendende festival, eller der er masser af andre eksempler, også Arctic Circle Race, som er blevet gennemført rigtig mange år. Så nogle gange starter det et helt andet sted, end man måske lige forventer, og vokser sig stærkt. Tak. Vi har et kvarter tilbage, så jeg skal lige bede spørgerne om at være klare og præcise. Ja. Tak for rigtig mange gode input. Jeg hedder Pernille, og jeg vil godt stille et spørgsmål på vegne af Østkysten i Canada, fordi vi har også en østkyst der lidt ude på den anden side af Toronto og Ottawa. Og så har vi jo meget kort distance til Grønland. Anders, nu arbejder du jo med tal, og jeg ved godt, du ikke er på panelet, men jeg vil godt vide, spørgsmålet må så gå til Jakob, omkring hvilke nogle analyser, I snakker om kritisk masse og kommerciel analyse, hvad der ligger på importsiden også, fordi der er jo Newfoundland og Nova Scotia, som er meget tæt på den kommercielle side, både på importsiden. Hvordan får I tal? Hvordan får I analyser lavet på det? Er vi med i den betragtelse, både på passager, men også på fragtdelen mellem iværksætterne? Tak. Ja. Jamen, det er et godt spørgsmål. Det nemme svar, det er egentlig ikke. Det lidt mere tekniske svar, det er, at i dag, den måde, som lovgivning og alt muligt andet er skruet sammen på, så er det rent faktisk ikke muligt at flyve direkte til de områder, som du nævner. St. John's har jo været identificeret som en attraktiv hub, fordi der er gode forbindelser
Der er fiskeri, der er en del arbejdere inden for mineindustri og mineralefterforskning osv. osv. Men det er bare rent teknisk ikke med den type fly, vi opererer i dag, er det ikke lovligt at flyve til St. John's. Der er simpelthen for meget åben vand, der er for langt mellem alternative nødlufthavne. Så derfor er det lidt svært at inddrage det område i de analyser. Og det er jo så noget, som man så vil kigge på selvfølgelig med de nye lufthavne, fordi det giver så nogle andre muligheder. Men så er spørgsmålet så igen, altså det er et meget, meget lille marked. Hvor skal du satse henne? Skal du satse på St. John's? Hvis du lige pludselig får muligheden for at vælge mellem New York, Toronto og St. John's, jamen så vil vi jo sandsynligvis vælge det område, hvor vi kan se det allerstørste potentiale i at partner op med nogen, der har et godt netværk og få dem feedet ind til Grønland. Så det korte svar er egentlig ikke, og baggrunden er, at det ikke er teknisk lovligt eller muligt i dag, som trafikken ser ud. I den nye infrastruktur er der nok andre områder, hvor der er et større potentiale. Jeg håber, det besvarer spørgsmålet. Så er det Frit. Nej, Frit, ja. Hej. Jeg hedder Fritz Overballe og kommer fra Uummannaq. Jeg har et spørgsmål til jer, efter vi har hørt så meget om den udvikling, der har været i Island. Og jeg vil gerne nævne, at dengang den 11. september, der kom de ud med en reklame, hvor de kalder sig Tariff-Free Area. Det gav så også putte. Men den udvikling, der har været i Island, og den udvikling, der har været på Færøerne, kunne det danne grobund for, at I vil bakke op om en udvikling af Kangerlussuaq i stedet for en afvikling? Spørger du en bestemt? Ja. Hvem vil svare? Altså, jeg vil først og fremmest sige, at Kangerlussuaq har jo et stort potentiale i det hele taget, fordi det ligger så tæt på isen, og fordi vejret er så stabilt derinde. Jeg skal ikke sige, hvor Atlantlufthavnene skal ligge, og der er rigtig mange interesser i spil lige nu, netop om Kangerlussuaq. Så det vil jeg lade politikerne om at fortælle, når de er klar til det. Men Kangerlussuaq er et fantastisk sted. Det er et rigtig adventure-destination. Og det, at det er så tilgængeligt, også i forhold til den nærmeste by, Sisimiut, det gør det jo, altså at potentialet er der, og det er meget større end det er i dag. Så er det Peter hernede. Der blev ikke snakket om øst. Nå, okay, jeg skal have mikrofon. Okay. Peter Barfod. Der blev ikke nævnt noget om Østgrønland og Sydgrønland. Det synes jeg var en stor fejl, fordi Sydgrønland, det er jo hele den norrøne historie, som er en stor attraktion, og det er jo der vores islandske veninde, blandt andet, sendte folk over før, der var nogen hjemme. Men så blev der ikke snakket noget om regularitet, altså før der kom nogle spørgsmål her. Men det er måske en del af adventure tourism, at man kan opleve, at man skal sidde et sted i lang tid. Og så er der jo de nye regler om, at man får betalt, når man er forsinket, så man kan få billigere ferie, måske lige frem ud af det. Eller hvad? Hvornår træder de der regler i kraft, også for Air Greenland? Formentlig vil det gælde for de andre konkurrerende selskaber i hvert fald. Så er der et spørgsmål om, hvor mange Atlantlufthavne skal vi egentlig have? Altså, på Island har man, Keflavik, som er en stor lufthavn med lange landingsbaner, så den kan tage rigtig store fly. Jeg vil ikke snakke om Atlantlufthavn som sådan her, på det her måde, men I kender mine synspunkter. Men man har også Akureyri på 2400 meter, den bliver aldrig brugt, kun til at flyve til Keflavik og til Reykjavik med små lokale fly. Så hvor mange skal vi have her i Grønland? Altså en lufthavn, der kun bliver brugt 3 måneder om året, den koster også penge resten af året jo. Og er det vejen til billigere flybilletter? Så er der udfordringer i Ilulissat omkring silt. Altså, Peter, jeg tror, vi skal lige nøjes med... Ja, jeg er næsten færdig. Et spørgsmål ad gangen, ja. Okay. Jamen, vi fik jo hele præsentationen, alle 4 på en gang. Godt. Du siger det sidste. Hvad hedder det? Men blev jeg lidt forstyrret. Men Julia snakker noget om digitalisering. Det forstår jeg ikke rigtigt, hvad du mener med. Er det bare adgang til internet, eller hvad er det? Så ja.
Sydgrønland blev ikke nævnt, men der er jo regularitet på den måske kommende lufthavn i Qaqortoq på 75%. Det må være meget adventure tourism. Det var det lige nu. Jeg tror, jeg starter med den, jeg kan huske, en af de sidste. Digitalisering. Digitalisering er en af de største driver inden for al udvikling. Og det er det også inden for turismen. Eksempelvis er det et af hovedemnerne på den, der hedder Nordic Tourism Policy, som bliver præsenteret fra Nordisk Råd her i juni måned. Og der er digitalisering og bæredygtighed og innovation de tre grundpiller i det samarbejde. Digitalisering, man taler meget om smart cities. At byer og lande, der simpelthen investerer i digitalisering og innovative løsninger inden for IT, altså de har en konkurrencefordel i forhold til andre destinationer. Og det er fordi, man gør det lettere for turisten at navigere rundt via apps. De kan vide, altså ved et klik, så har de en taxa i nærheden. De kan bestille mad, de kan orientere sig som turist i en by. Og det er det, der man mener med digitalisering. Det er altså en verdensomspændende bølge. Det er i hvert fald rigtigt, men jeg tror også, apropos det spørgsmål, vi havde før med at lære sit eget land at kende. Der er blandt andet etableret et samarbejde mellem lokale museer oppe i det nordlige Canada og det danske Nationalmuseum omkring, hvad vi har liggende der af artefacts. Og det gør, at lige pludselig kan de lokale gå ind digitalt på Nationalmuseet i København og sådan set lære meget om deres eget land. Det skal selvfølgelig ikke forhindre, at man også rejser rundt, men det er jo i hvert fald en start, at når mere den her digitalisering udvikles, altså også med i de bevaringsværdige huse, så man kan gå en tur via sin app, og så lære noget den vej, og så måske der så beslutte, hvor det så er, man skal fokusere som turist, hvad enten det er ens eget land eller udenfor. Så digitalisering, det er kommet for at blive, for nu at bruge det åndssvage udtryk. Det andet spørgsmål, det gik jo lidt på det her med, hvor mange lufthavne skal vi have? Altså, er der en risiko ved at have 2 Atlantlufthavne i, at de måske kommer til at konkurrere om den volumen, der er, de markeder, der er? 3, 4, der er også en SAS for. Hvor mange vi skal have, det må jo være et politisk spørgsmål, men man kan sige Akureyri, og der er vel en lille forskel i, at du kan køre fra Reykjavik til Akureyri på 5 timer eller sådan noget lignende. Det tager lidt længere tid at køre fra Nuuk til Ilulissat. Så der er en lille detaljemæssig forskel der. Men det er da klart, at det er da en udfordring, men jeg tror, at man skal se det her som en langsigtet investering. Altså, jeg ser det lidt det her, som dengang man byggede Storebæltsbroen i Danmark. Ikke? Altså, man bibeholdt rent faktisk en færge, fordi der var nogen, der sagde, jeg skal aldrig over den bro, fordi det er så hyggeligt at sidde på færgen, og i øvrigt så er det mindre stress i befolkningen, man får sin kop kaffe, og så alt det, man møder, og så videre, så videre, så videre. Den færge, den holdt en måned, ikke? Og trafikudviklingen, den oversteg jo prognoser og alt muligt andet. Jeg tror, man skal se det lidt i den kontekst, altså, fordi nej, Ilulissat er måske ikke rentabel det første år og det andet år, men jeg tror måske om 30 år, når man kigger tilbage, så er der forhåbentlig nogen, der vil kigge tilbage og sige, det var alligevel fremsynet, det der skete dengang. Med hensyn til regularitet, der bliver vi aldrig enige, Peter, fordi jeg tænker altså i passagerregularitet. Om jeg skal sidde, det kan godt være, at jeg kan lande i Garnsusvar, men så skal jeg jo stadigvæk videre til Nuuk, og så er det jo stadigvæk dårligt vejr i Nuuk, som det er i dag. Så om jeg skal sidde og vente i Keflavik, eller i København, eller i Garnsusvar, det er sådan set ligegyldigt. Det, der for mig at se er vigtigt, det er, at den nye lufthavn i Nuuk kommer til at få det, vi kalder Instrument Landing System. Du kommer til at kunne lande i meget dårligere vejr, end du kan i dag. Det vil sige, at den samlede oplevelse bliver bedre, end den er i dag. Så hvis vi kan leve med det i dag, eller
det er der så nogen, der ikke kan sikkert, for det er nogle gange et adventure, det vil jeg give dig ret i. Specielt overnat over på den anden side, oppe i Garnsusvang, på betongulve og sportshaller og alt muligt andet. Men den samlede passageroplevede regularitet vil rent faktisk blive bedre. Nu har jeg siddet og holdt lidt øje her. Nu er togen kommet, det er den tid på året, og der har faktisk været rigtig mange aftener, hvor vi har sendt Dassaulter tilbage til Garnsusvang, eller udsat om morgenen, hvor man med den nye lufthavn rent faktisk ville have kunne operere. Så der er fordele, og der er ulemper. Jeg tror samlet set, så bliver det nok et plus. Hvad var der mere? Hvor mange lufthavne? Regularitet? Adventure? Betaling af forsinkelser, det gælder rent faktisk ikke ved dårligt vejr. Det er sådan, at forsinkelser og aflysninger på grund af dårligt vejr, der er flyselskaberne ikke forpligtet til at betale. Det er så en service af Greenland yder, og det er faktisk et område, hvor vi differentierer os lidt fra alle andre flyselskaber. Det er kun ved teknik, altså de forhold, som flyselskabet er herover, at vi er forpligtet til at betale. De regler gælder i dag, og de kommer også til at gælde i den nye infrastruktur, og de kommer selvfølgelig også til at gælde for de andre selskaber, der kommer til at flyve ind til Grønland. Tak. Vi kører på de aller sidste sekunder. Jeg ved ikke, om vi får lov til at trække det 5 minutter over tid. Men vi havde Juliane, du havde et spørgsmål. Og så kan vi måske lige nå dig, og så kan vi nå en til. Yes. Jeg hedder Juliane, og jeg kommer fra Destination Arctic Circle. Vi har lige vedtaget en turismestrategi, hvor vi konstaterer, at for hver oplevelsesgren, der har vi brug for kompetenceudvikling. Og der tænker jeg, hvad jeres bud på kompetenceudviklingen for turisme vil se ud. Og i forhold til markedsføring, der tænker jeg lidt tilbage på Branding Greenland, som var et rigtig godt samarbejdsprojekt, hvor jeg tænker, hvad skal vi så gøre, indtil vi får de her nye lufthavne, og vi får flere turister? Hvordan skal vi markedsføre Grønland, så vi bliver set, og vi får tiltrykket flere turister? Så uddannelse og markedsføring. Hvad skal vi satse på? Tak. Ja. Jeg synes, at vi skal satse på det hele, fordi det gælder om i forhold til de nye lufthavne også at gøre opmærksom på altså både hele Grønland, men også de regioner, hvor de nye lufthavne skal ligge. Vores mål som turistråd, det er også at sprede turismen ud, og det er også at fordele den ud på hele året. Nu talte du lidt om kompetenceudvikling. Ja, vi mangler kompetenceudvikling, og det er ikke kun på adventure guide-niveau, det er også på universitetsniveau. Og nu er jeg selv uddannet akademiøkonom i turisme, og man kan læse serviceøkonom i turisme her også, og adventure guide i Campus Kujalleq. Og det er rigtig fint, der findes de her uddannelser, men vi har også brug for hele det lag, der skal ind og koordinere på destinationer og sidde måske i et embedsmandsjob, og som har den viden om turisme, der skal til for at kunne håndtere den vækst, vi får fremover. Og omkring marketing, jeg tror, jeg har nævnt det. Vi skal gøre en indsats, og jeg håber ikke, hvis Greenland bliver alene om det. Jeg håber, vi kommer til at gøre det i et samarbejde. På Island har man noget, der hedder Promote Iceland, og det er en samlet hat, der går ind og promoverer både is og vand og agriculture og turisme og det hele. Måske er det en farbar vej. Nu stiller jeg bare spørgsmålet, men er der ikke også brug for, at vi simpelthen promoverer hele Grønland med alt, hvad Grønland kan? Og det er noget, vi gør lidt af i forvejen hos Visit Greenland. Vi fortæller ikke kun om turisme og turismemuligheden. Vi fortæller selvfølgelig også om, hvad der ellers foregår generelt set i det grønlandske samfund. Ja, tak. Så er det dig. Ja, navnet er Bent Olesen. Jeg kommer fra Immersionen i Narvik, og jeg har en direkte spørgsmål til Jakob. Jeg deler din synspunkt med, at vi skal have en permanent rute ned til vestpå et eller andet sted. Det kan jeg godt lide. Men hvis det skal lykkes,
Jeg ved ikke, om det er et spørgsmål eller en opfordring til dig, er i hvert fald, at lige nu med ejerskabet af Greenland er på spil fra Danmark og fra SAS side, for de vil gerne sælge den til hjemmestyret. Kan man ikke udvide ejerskabet også til vestlige lande, som de kan med investere i hvert fald, sådan, så de kan mere lykkes til vestover? Lige nu for eksempel, vi har en rute til København, som vi kan altid regne med. Jeg vil gerne have også en rute, som jeg kan altid regne med til vestpå, så de går ikke gå nedenom. Jeg tror, at ejerskabsspørgsmål, det ligger sådan 3 niveauer over mit niveau. Men sådan på et, hvad skal man sige, sådan lidt mere teoretisk tilgang, så kan man jo, det har der jo været skrevet lidt i avisen omkring, at jamen det er der måske noget, man skal kigge på sigt. Nu snakker man om at privatisere Royal Greenland. Det er der nogle grunde til at gøre. Tidligere, der privatiserede man dele af KNI, skilt Pacific ud og bevaret Bella Suiso som en, hvad skal man sige, servicekontraktområde og havde Pacific som et konkurrenceområde. Og det kunne man jo måske også godt forestille sig på sigt, at det kunne give mening. Men grundlæggende set, så når vi taler om de her ruter, så er det jo bundlinjen, der tæller i sidste ende. Kan man tjene penge på det, eller kan man ikke tjene penge på det? Og det er det, der vil være afgørende for, om en investor vil gå ind og satse på det her eller ej, fordi man investerer jo for at få en eller anden form for afkast. Og det er jo det, der i sidste ende vil være afgørende. Og der er det jo blandt andet nogle af alle de andre ting, vi har snakket om, som skal være med til at sikre den udvikling. Jeg ved ikke, om det svarer på spørgsmålet, men spørgsmål, eller om det er en opfordring til dig i hvert fald. Ellers så er der en pause lige om lidt, hvor I måske får mulighed for at snakke lidt videre. Allersidst, Malene. Jeg fik mikrofonen for et godt stykke tid siden. Jeg havde bioerpobler tilknyttet universitetet, og der er ikke tid til at plage med, hvad vi hørte af forventninger til de lufthavne, der blev bygget i 90'erne, og hvordan det efterfølgende gik. Det har ikke været inddraget. Men jeg kunne godt tænke mig, da der er en ny term, som har fået mere plads i debatten her, nemlig bæredygtighed. Det bliver i hvert fald nævnt som buzzwords alle mulige vegne, men jeg synes ikke, det bliver uddybet. Hvad vil bæredygtighed sige i forhold til turismen, belastning af naturen? Hvad vil den økonomiske bæredygtighed sige? Der er allerede stillet spørgsmålstegn ved, at lufthavnen i Ilulissat bliver væsentligt dyrere, end man har regnet med, at man ved at tænke anderledes måske kunne lave en lufthavn sydpå her i Nuuk, og dermed have en langsigtet investering. Og det, der er mit spørgsmål, det er også i forhold til de islandske erfaringer om den miljømæssige belastning og bæredygtighed i forhold til det, om der ikke kunne være behov for en eller anden form for time-out, hvor man siger, at vi har fået en masse erfaringer, både her fra landet og fra andre lande, som vi kan sammenligne os med, og så prøve at sætte os ned på tværs og lave nogle af de regnestykker og nogle af de opgørelser, og så også prøve at relatere dem til de bæredygtighedsmål, som blandt andet Vitus lagde meget vægt på i forhold til FN's bæredygtighedsmål. At sige, hvordan hænger det alt i alt sammen, så vi får ikke alene nogle visioner, men som vi også får en samlet udviklingsplan for vores land. Jo, helt klart. Alle de her snakke om bæredygtighed. Hvad er bæredygtighed? Det er altså overordnet set, så er det jo, at der er en balance mellem økonomi og social og og så natur, miljømæssig bæredygtighed i forhold til den her Brundtland-rapport. Men det bud, som turismebranchen selv har givet, det er for eksempel de 11 anbefalinger for en ansvarlig turismeudvikling. Jeg har egentlig mest været for at kalde det en ansvarlig turismeudvikling, fordi man putter så mange forskellige medbetydninger på bæredygtighed. Og det er helt rigtigt, som du siger, at man bliver nødt til at definere mere konkret, hvad man mener med bæredygtighed. Og vi bliver nødt til at have en dialog om, jamen, hvornår er vi ikke længere bæredygtige?
For eksempel taler man af ATTA, som er Adventure Travel Trade Association, at begynde at tale om at definere overturisme for eksempel. Når der opstår en forskel mellem antallet af turister og destinationens kapacitet. Det vil sige, det kan for eksempel, det behøver ikke at være rigtig mange turister i antal, men det kan også være for mange turister på meget små steder. Og i dag i en pause hørte jeg, jamen har man oplevet et krydstogtskib på 5.000 passagerer komme et lille sted, så kan man jo så stille sig selv spørgsmålet, er det bæredygtigt? Der kan også opstå en forskel. Overturisme kan også bestå af for eksempel, at der opstår en forskel mellem typen af turismeaktivitet og den lokale kapacitet. Det vil sige, at man lukker en masse turister ud et sted, hvor der er en meget sårbar natur eller et dyreliv. Eller det kan være en forskel mellem den rejsendes adfærd og de lokale sociale normer. Og det ved vi fra, når vi selv rejser ud i verden og ser for eksempel i Thingvellir National Park, så smider først en turist en mønt i en elv, jamen så er det næsten ustoppeligt. Og man kan hive de mønter op så mange gange man vil, men de bliver ved med at komme der. Eller at bade i fontæner i Rom, eller tage fotos uden at spørge. Så ATTA har valgt at nævne de 3 eksempler som eksempler på overturisme. Og så kan man jo så stille sig, okay, men så foregår det jo også meget oftere, end vi måske havde forestillet os. Men den dialog, netop den dialog, den er vigtig at tage lokalt, regionalt, nationalt. Ganske kort, Thomas. Jeg tror, det er en rigtig god pointe, det der med den lokale. Fordi jeg tror, det er meget svært at definere sig ud af overturisme. Altså, det kan man sikkert bruge enormt meget tid på. Nordsøstien, som er sådan en sti rundt om Nordsøen, som tilfældigvis går for mit sommerhus i Vendsyssel. Og der har man faktisk gjort det, man har sat nogle lokale til at holde øje med det. Og det er jo det super vigtige, også givet dem bemyndigelsen til faktisk at bede nogen om at stoppe det. Fordi problemet er jo det der med, hvis du får nogle store, tunge teoretiske systemer, så sker der ikke en dyt. Og da der var nogen, der lige pludselig syntes, det var enormt sjovt at ride på hest på Nordsøstien ud over heden, hvilket jo ødelagde heden i løbet af ingen tid, så var der lokale herunder, selvfølgelig den lokale naturfredningsforening, som gik ind og sagde, at det her må stoppes. Og så var der nogle lokale, der faktisk kunne stoppe det. I det her tilfælde kommunen, der kunne gå ind og sige stop. Så det er meget vigtigt, at man har nogle systemer og nogle folk, der holder øje med det lokalt, og som siger, det er simpelthen for meget det her. Og der så faktisk er nogen, der træffer beslutningen om, at krydstogtskibet skal sejle et andet sted hen, eller hvad det nu skal. Så ja, man kan diskutere det længe, og det skal man sikkert også gøre, men man skal også have nogle systemer, som faktisk kan stoppe det. Og så vil jeg lige slutte med, at jeg håber, når Visit Greenland og andre skal markedsføre Grønland, at I så bruger udenrigstjenesten. Altså, vi har rigtig mange gode udstillingssteder, hvor vi meget gerne sætter alt muligt op. Og det er ikke nødvendigvis ambassaderne, for det er mange steder nogle utrolig kedelige steder, hvor der ikke kommer nogen mennesker. Men for eksempel vores visumscentre i Canada, som vi har rigtig mange af, og vi har brochurer liggende for Grønland, men det er nok godt noget, man kunne bruge endnu mere aktivt. Og det er altså ret nemt at sætte en lille skærm op og bare køre filmen fra Nuuk Fjord. Så skal I nok få nogle flere rige kanadier til Grønland. Tusind tak, Thomas. Med det rigtig gode tilbud, så bliver vi desværre nødt til at stoppe den her session nu. Der er, tror jeg, der er kaffe og te ude i foyeren. Og så vil jeg sige tusind tak til oplægsholderne.